Fucking fix sådan.
Thank
På bane 2, kamp nummer 296, Svandsæt Senior, så er der udtrådt op det point på Cecilie Josefsen, tennisklubben, og dommer det er Vindebein på bane 2. Josh er stadig borte. Jeg skal håbe, at højre og kage og juice og kakao.
før. Lars, what do you have in your taste today? En almindelig pilsner. Pils. Jeg håber ikke, den der optager lyd. Det er sådan en almindelig kage. Eller sådan en kage. De er forskellige. Jeg siger tak. Nu er vi på livestream. De ved det godt alligevel, så. Jeg holder lige forbi igen.
spiller vi kamp nummer 297, damesingle senior. Tina Madsen Rafaelsen, B67, Emilie Sørensen, BKF. Dommer er Alice Nybert og BKF 3. Bane 4. Kamp nummer 298, herresingle senior. Toge Katalin og BKN. Karl Jakob Thomasen og BKF. Dommer er Luca Madsen og det er på bane 4. Dengang hun droppede i venstre side, der vidste hun længe. Jeg kan ikke fortælle alligevel.
Så tager vi dagens sidste semifinale. På bane 2, kamp nummer 299, herresingle senior, Frederik Eriksen B67, Maluk Christoffersen BKN. Bane 2 og dommer er Hans Nybold.